Jamen, jeg synes, det er noget omkring dialog og involvering. Så synes jeg, det er sjovest, og så tror jeg også, deltagerne synes, det er sjovest. Så der er mange spørgsmål og interaktioner og hjemmeopgaver osv. Det er den første ting. Den anden ting er, jeg prøver at bruge så mange cases, som jeg overhovedet kan for den erfaring, jeg har, for de virksomheder, jeg har været i, sådan så man ser, hvordan tingene er blevet brugt in real life. Og den tredje ting, det er at prøve at lave sådan en simpel struktur for, hvad er marketing egentlig. Altså man skal ikke gøre det sværere, end det er. Det er jo noget om where to play og how to be different and better. Og prøve at få et modelapparat og en struktur, som gør det tilgængeligt og nemt for alle. Ja, det jeg egentlig lægger vægt på, det er at koble nogle helt basale ledelsesmæssige optikker og værktøjer med cases fra dagligdagen, som lederne står med nu og her. Medierne og hvad der sker på de sociale medier, det forandrer sig hver evig eneste dag. Den ene dag, der bliver folk fuldstændig ophidset over et eller andet og sviner nogen til. Den næste dag, så går de i koma over en eller anden hundehvalp. Så det, der er vigtigt i min undervisning, det er den aktuelle. Hver evig eneste gang har jeg sprit nye eksempler med for at vise, hvad det er, det egentlig handler om. Vi alle sammen kan tale rigtig lang tid om en masse forskellige emner inden for marketing, og derfor er det utrolig vigtigt, at det bliver hands-on, så vi kan komme hjem, implementere ting og mærke en forskel. Og det lægger jeg rigtig meget vægt på i min undervisning, så der er helt sikkert en før- og en efter-situation, når vi har været igennem den undervisning, som jeg gennemfører.